godt kastes langt, den her. Den kommer også langt. Skal forlænges ved forreste stolpe. Hvem har den ind omkring straffesparkspletten? Storm med afslutning! 1-0 Esbjerg! Lige knap 7 minutter skulle der gå, og så har de banket sig i foran Niklas Trunke med målscoren. Og Esbjerg tager føringen tidligt her i Hobro. De kom bagud mod OB, fik udlignet. Efter en timespil her skulle de altså kun bruge 7 minutter, så er de altså allerede på tavlen, og det er der heller ikke så meget indvending imod. De har lagt et fint tryk her de første minutter, og Strunk med et. De hentede både ham og Frederik Christensen, som ingen mål havde scoret i FC Helsingør i efterårssæsonen. Skal lige følge den her til dør, så lige Sørensen kommer ind i feltet. Det er en kæmpe chance, der skal selvfølgelig stå 2-0, og det gør det også. Emil Holten scorer for anden kamp i træk. Og der er altså kun spillet 25 minutter, og de er allerede på 2-0 Esbjerg. Det her, det har været kæmpe utur for Hobro indtil videre. Og Esbjerg sagtens lade sig gøre for det her vendt hurtigt, men det er svært at få øje på, hvor det skal komme, for det har rent spillemæssigt været. Til mere, så kommer der nærmest ud af ingenting en reducering. Hobro reducerer til 1-2. Og hvad snakker vi om der? Det er vel, ja, hvor du et minut. Og så kommer der et drøn. Fra kanten af feltet bliver smækket op. Det kan det altså gå stærkt her modsat for Esbjerg. Sørensen alene på venstre siden. Ind og udfordrer over for Søgaard. Stadig Sørensen. Ja, den er tværpasning, og så gør de det igen. Det er nærmest en copy-paste fra 2-0-målet. Sørensen til Holten. Det er en kombination, som de har prøvet så mange gange i anden division, og nu også i Nordic Bet Ligaen. Emil Holten. Sørensen finder Fromm. Fromm afslutter, og den går hele vejen i mål. 4-1 til Esbjerg, og så ser den her kamp ud til at være punkteret. Lukas Fromm med sit første mål som Esbjerg spiller. Han scorede et hav af mål for Aarhus Fremad sidste sæson i anden division. Nu scorer han. Christensen slår indlæg ind mod Frederik Christensen, og så kommer reduceringen fra en Christensen til en anden Christensen. Frederik Christensen scorer igen, ligesom han gjorde det i premieren mod Hillerød, og han har været nærmest usynlig i det her. Og så er der muligheder her igen. Frederik Christensen kommer igennem. Han er i problemer, men det bliver reduceret igen. Frederik Christensen bliver dobbelt målscorer. Og så lever det med sanden igen. 3-4 på måltavlen. Og der er mere end 10 minutter igen. Det her. Der kommer måske mere her. Lukas Fromm. Og i dem bliver afrettet. Det er en stor redning, men det er så sidder den der. 5-3. Elias Sørensen gør det. Og prikker den det sidste stykke. Det er et ægte målbonanza det her. 8 scoringer. Og det bliver Elias Sørensen, der prikker den det sidste stykke forarbejdet. Det er klasse lavet af Emil Holten. Og skal han vejen afslutter, det gør han også. Bum. Hattrick Emil Holten. 4 mål de første 2 kampe. Kaptajnen, der bare bulrer igennem for Esbjerg. Den tidligere Silkeborg-mand, der viser, hvorfor at han fortjener mere end Nordic Bet Liga-bold. Han har simpelthen bare været sprudlende de første 2 runder. Og her krydder han det med et hattrick. Og 6-3 til Esbjerg. Et målårke, vi har haft os her til aften i Hobro. Det har været en fornøjelse at overvære. Det har altså været Esbjerg, der har været klart bedst. 6.